Leon Kajke lige pludselig, så får han en gratis mulighed. Kajke! Og der er scoret! Brasilianske Kajke gør det til 1-0. Og så er der ikke nogen, der slår Kajke på speed, og det der, det er et rigtig godt spark. Rigtig lækker træf. Klimmerne er flint tab. Kommer der et hurtigt modsvar her. Ja, der er selvmål! Høj! Få øjeblikke efter! Og det kendte Emil Petersen. Drøn uheldigt for ham. Dummer sig. Får ikke træf på den. Prøver at strække sig. Men man skal bruge sit højre ben og få den sparket. God bold fra Cetil Vela. Rigtig god op mod Rolf. Torbjørn Holst. Screener den af, men taber så duellen til Rolf. Ja, Kajke! Det er et genialt mål af Kajke! Hælen og showbold i solskinnet i Silkeborg. Det er godt arbejde, Rolf. Giver sig fuldt ud og får den serviceret rigtig godt til Kajke, der lige laver den der. Ja, hvis man kan høre jer opfra, så er det altså klapsalver. Vipper den ind mod Frank Hansen. Det er godt løbet af Frank Hansen. Godt taget ned. Frank Hansen! Endnu et klassemål på Silkeborg Stadion. Spillerne går amok. Og ude på Silkeborgs bænk. Ja, for der er ikke skyggen offside. Nej. Det der er godt taget ned. Sasa overraskende langt væk måske fra Frank Hansen i situationen her. Ja. God aflevering fra Flinta. Christian Holst på tværs. Her kommer Ilum, og herovre Christoffer Poulsen! Og så tordner han Silkeborg i front! Og prøv lige at se Jeppe Ilum, som en hare springer han væk fra bolden. Kan der så komme væk, ungknægt Christoffer Poulsen, med farmer-attitude. Her kommer jeg, du. Men godt er Lukas Andersen. Det kan han altså vende med mig i duellerne. Risgaard, super aflevering til Ilum. Ilum tilbage her til Sark. Og de står i kø, og så er der scoret, og det er Christian Holst. Så han sniger sig ind i feltet, og sniger et mål ind. Men god service til Holst. Ja. Det er godt lagt til rette, kan vi sige. Det er forfærdeligt lagt til rette, ja. Anders og Lyngby, der ligger lige efter. Det er været 32 point, 3 færre OB. Jeg har rigtig god teknik omkring de her dødbolde. Lige i panden på Risgaard. Augustinusen kommer op. Og Heinze kommer ud. Augustinusen reducerer. Og det er altså meget godt billede det her. Han offrer sig vanvittigt. OB-kaptajnen. Augustinusen i to omgange. Først vinder han den her. Og så søger han det altså med mandsmod. Han ved, at Heinze kommer trumle, men han giver sig 100%. Af hatten af. Sikkert udspark igen. Fantastisk bold frem mod Frank Hansen. Det er en friløber sat i gang af Heinze. Og næsten sat i mål. Her er Henrik Tømmer. Nej! Den er ikke inde. Fortsat Silkeborg. Risgaard. Og så bliver den skramlet væk. Ja. Og lad os se her. Vi har altså haft nogle tvivlstilfælde af bolden over stregen. Den der ser ikke ud til den over stregen. Nej, det gør den ikke. Ude med Kaimer Sark. Ind med Martin Svensson. Vi har 2 minutter tilbage og reparerer lidt på indtrykket. Få et point med til det nordjyske. Helenius skærmer af. Wigman overtager. Tre nye. Og det fremragende! Chris Rolf med sådan en liggende helflugt der. Det er helt vildt. Meget flot. Og den er næsten fortjent bedre.